Tomorrow er en dansk virksomhed, der sigter efter at løse klimaproblemet ved at finde skalerbare løsninger til dette. Og det vi gør, det er sådan set, at vi prøver at svare spørgsmålet, som er, hvad kan vi som individer gøre for at løse klimaproblemet? Og dertil så har vi så lavet et kort, der hedder Electricity Map, som måler og kvantificerer i realtid og globalt, hvor meget CO2-udslip der er for al den el, vi forbruger. Så det fortæller os for eksempel, hvis vinden blæser, og jeg skal lade min elbil op, så er det måske et godt tidspunkt at gøre det på, i stedet for at jeg venter på, at det er kulkraftværker, der tager over. Og det kort har haft kæmpe succes. Vi har et del community, der har samlet sig omkring det kort, og det er gået viralt, således at det bliver brugt i forskningsinstitutter, men også på undervisningsafdelinger og universiteter. %80 af al den energi, vi bruger på verdensplan, det kommer fra fossile brændstoffer. Og derfor er det vigtigt, at vi går væk fra fossile brændstoffer og bruger elektricitet i stedet for. Vi har sådan set ikke vundet noget, hvis al den elektricitet stadig kommer fra fossile brændstoffer. Og desværre er der stadig 2/3 i verden, der bliver genereret ved brug af kul og gas. Så derfor er det vigtigt, at vi måler, hvor CO2-udslippet kommer fra, når vi kigger på vores el, og at vi gør noget ved det. Så derfor så kigger vi på to ting. Først så oplærer vi befolkningen omkring, hvor vigtigt det er at forstå, hvor elen kommer fra. Og for det andet så arbejder vi med politikere og forskningsinstitutter for at sørge for, at hver krone, der bliver brugt, bliver brugt optimalt for at maksimere alt det CO2-reducering, vi overhovedet kan opnå. Vores ambition er at samle alt dataen, der findes på verdensplan omkring CO2 og el i én platform, og det er sådan set at bygge Google Maps af strøm eller el. Og grunden til, at vi gør det her, det er, at vi har en vision om, at alle apparater, der er fleksible og er koblet på internettet, de burde jo få et CO2-signal, således at de kan bruge elen på det rigtige tidspunkt, altså når den er grønnest. Og derfor så samarbejder vi med et dansk projekt, der hedder Parker-projektet, hvor vi har en masse andre medlemmer, som for eksempel Peugeot i Frankrig. Og sammen med dem så arbejder vi på at gøre det sådan, at elbilerne de kommer til at oplade på det rigtige tidspunkt.